Nå, kan I kende de to her? Snowy og Milo? Ja, det, jeg kalder dem vatrondellerne. Og vi er jo i gang med at træne dem. Og vi starter selvfølgelig altid med de seks basale øvelser. Og dem vil vi ikke komme til at filme så meget med dem, hvor vi viser de seks basale øvelser med de to her, fordi det ligger der rigtig meget af inde i vores online. Men vi vil vise, hvor langt man kan komme, når man har lavet de her seks basale øvelser, og hvad man så kan komme til at gøre med dem. Og det Henrik og jeg, vi vil komme til at gøre, det er, at vi vil tage dem ind til byen. Jeg tror, vi tager ind til Køge by. Og går med dem og ser dem, hvordan de reagerer. Nu har vi trænet lidt med vores egen hund også sammen med dem, og det går faktisk over alt forventning med hundene. Og Snowy, som går her, er sådan den yngste, som har sådan lidt mere gå på mod og vil rigtig gerne snakke med andre hunde, hvor den ældste her, Milo, er mere tilbageholden og mere sådan, åh, det ved han ikke rigtigt, og gør også. Men det er ikke værre, end at den lige har sagt wuff wuff, og så har jeg faktisk kunne stoppe det med det samme. Og der foregår jo også rigtig mange ting i vores hundestald. Vi går jo ud og ind, og hundene ud og ind, og det ser de også. Og det, de gør faktisk slet ikke. Og jeg har dem også med indenfor, fordi der foregår også meget derinde med ud og ind og frem og tilbage. Og det må jeg sige, det klarer de også godt. Nu har vi ikke hunden i stuen, og de ved godt, der er en usynlig line der, hvor den skal de ikke overtræde. De er på kontoret eller køkkenet, eller hvor de nu gerne vil være. Og det går faktisk godt. Alt det går faktisk rigtig, rigtig godt. Og jeg kunne se, da vi lavede det opslag med de to hunde herinde på hovedsiden, om der var nogen, der kunne genkende, sådan som de gik og gøde af alt og alle. Og så blev jeg faktisk overrasket over, hvor mange, der egentlig havde så mange problemer med deres hunde af den ene eller den anden art. Og jeg kan jo ikke sige det mange gange nok. Det er simpelthen, det er os ejere, altså mennesket, der putter den her adfærd, dårlig adfærd, som vi kalder det, i hundene, og det er, fordi de ikke bliver guidet i, hvad de skal og hvad de ikke skal, og de føler ikke, man kan læne sig op af dem. Og tit så er det faktisk kvinderne, som er de værste. Det siger også tit, når vi er drive-in, og jeg kan også se, det tit er kvinderne, der har det her med de her følelser. Og det har vi også snakket om så tit, at man kan forklare et barn, men det er svært med hunden, fordi de kigger rigtig meget på, hvordan vi er og hvordan vi agerer. Så tit og ofte så er hunden jo, som vi er som menneske, det sætter vi tit i dem. Vi glemmer at sige, hvordan vil jeg gerne have, det skal se ud? Hvordan skal min hund være? Hvordan skal jeg få den til at blive glad for at gå ture, eller blive glad for andre hunde, og lade være med at være bange for mennesker, og alle de her ting, vi ser og vi oplever hver dag. Og jeg vil vædde på, Henrik og jeg, vi kan tage de to her, og så kan vi gå ind i byen, og så vil I bare se nogen, der går lige så fint, der ikke siger noget, og læner sig op af Henrik og jeg. Fordi at vi viser, at vi kan passe på dem, Og de forstår vores kropssprog, og de forstår, hvad det er, vi gør. Og det er jo der, at det ofte sker, at det går galt. Og så snakker jeg også tit om, at man kan ikke gå direkte på problemet. Og det kan du jo heller ikke med sådan nogle hunde her. Når de er bange for ting og sager, så kan du heller ikke bare sige, nå, så går vi bare i byen, og så nu skal de lære det. Vi er jo nødt til, at de skal lære nogle ting, inden vi gør det. Og der er det, vi bruger de seks basale øvelser, og vi bruger det med stimuli på, og det giver jo se ind i vores online hundetræning. De har sådan set heller ikke rigtig trukket med os, vel Martina? Du synes også, at det har de heller ikke. Nu ved jeg godt, nu går vi bare her, hvor vi går ned på engen, og det går stille og roligt.
Men vi kan faktisk sagtens få dem til at gå lige ved os og gå pænt. Og vi skiller dem også. De sover sammen, men vi træner dem hver for sig. Og det er også en vigtig ting, når man har to hunde. Det er, at man skiller dem ad. Fordi at den ene putter jo noget dårligt den anden. Så og det har vi gjort. Og det er helt sikkert, at Snowy har noget separationsangst. Så når vi tager den ene væk, så bliver Snowy faktisk ked af det. Men det er han faktisk blevet meget bedre til. At arbejde hver for sig. Og når de så kommer ud, så er der ikke noget. Altså Snowy kan sagtens arbejde alene. Det er det, når han bliver overladt til sig selv og skal stå. Og det skal han jo også lære, fordi man ved jo ikke, hvis nu er der en af hundene, der lige pludselig bliver... Hvis nu vi leger, at Milo blev syg, og der var noget, jamen så er den der ikke. Eller hvis nu der skete noget forfærdeligt, jamen så skal de jo... Vi skal lige have viklet det her ud. Så skal den jo lære at være sig selv. Og hvile i sig selv. Og ikke hele tiden skulle støtte sig op af Milo. Og Milo er ikke en god en at støtte sig op af. Og Milo støtter sig op af sin mor. Men Milos mor skal lære at være bedre til at sige, om det er sådan her, det er. Og sætte klare signaler. Og vise, hvad er det, at jeg gerne vil have, at du skal gøre. Når du ikke skal gø, hvad skal du så gøre i stedet for? Så det træner vi i, og når ejerne kommer tilbage, så skal de jo selvfølgelig trænes i, hvordan skal de nu gå med hundene, og hvordan skal de være. Og meget af det handler egentlig om vores følelser, der skal tages væk. Altså de her følelser, vi har, som vi putter i hundene. Fordi så render vi rundt i den samme spiral og kommer ikke ud over kanten, og så bliver det bare ikke sjovt og ikke kan nyde en god tur og slappe af og nyde sin hunde og se, de hviler i sig selv og bare slapper af. Det er jo det, vi gerne vil, ikke? Så det var lige lidt herfra, så I lige fik set dem, og så der er en video på vej ind i vores online, hvor Henrik fortæller om hundene. Og så vil I kunne se nogle film, når vi er i byen, hvordan det er, og så kommer der også nogle andre. Men vi tager ikke hver øvelse, som vi har gjort rigtig mange andre gange. Her er vi bare i gang med de 6 basale øvelser, og det er de rigtig gode til. Så kan I nu have en rigtig god dag derude.